Halløj gang. Det er Boy Sonic. Jeg skal bare lige tjekke om den filmer. Jeg føler mig faktisk en lille bitte smule dum lige nu. Fordi jeg sad og så det her. Det er sådan en storytime. Den her. På den her kanal. Hvor de fortæller sådan noget historie. Så gik jeg ind på min egen YouTube-kanal, Sonix. Og så jeg 4 visninger på 3 timer. Det er rigtig godt for mig lige nu. Med min ene subscriber. Så tænkte jeg, hvordan fik jeg Sonix navnet? Det gik jeg sådan ind googlede. Sonix, eller på YouTube. Så står der en rød Minecraft YouTuber Sonix. StoneX. Og StoneX. Ja. Så går jeg ind på Google, så har jeg mit profilbillede der. Hvad kunne YouTube-navn være til det her profilbillede? Så har jeg mit billede der. Det vil jeg gøre med alt. Så står der, her er en liste over forbrug til YouTube og stemningen i dit profilbillede. Så står der seje og mystiske navne. Så står der Shadowcut. Og så står der Sonix. Og det tænker jeg lyder rigtig fedt, så jeg går ind på YouTube. Og skal få det skrevet ind på noget, mens man trykker her. Som YouTuber, så kan man gå ned i, ja. Og så kan man lave alt det der praktiske. Nå ja. Reklame for mig selv. Husk at følge min Roblox og min Instagram. Det står en link herinde. Ja, Roblox, Instagram. Roblox, Instagram. Husk at følge dem. Så nu føler jeg mig lidt skyldig i at have taget en anden YouTubers navn. Nå. Ja. Men bare kald mig Sonix. Sonix. Ja, squad. Eller gang. Eller hvad. Så jeg føler mig lidt skyldig.